Nu bliver det ganske rart at komme i land, hva? Jeg er ligeglad. Vi er inviteret til selskab i aften. Det siges, at verden har to dejlige døtre. Jeg er ikke selskabelig anlagt. Eller ikke, når det gælder en lille dame med noget både her og der. De fleste kvinder keder mig. De er selvoptagende fulde af sladder. Så er de dumme.